What's up? Der er rigtig mange, der synes, at skak det virker som et spændende spil. De er nysgerrige på det, men de tør ikke rigtig spille, fordi hvad nu hvis man taber? Skak er et meget intimiderende spil. Betyder det, at man er dum? Er der nogen, der gør grin med en? Hvis det er dig, jamen så har jeg et sygt godt tilbud til dig. Fordi i fucking skak, der elsker vi skak begyndere, og vi har lavet et skak arrangement. Det er på lørdag, og det er i begyndernes tegn. Der vil være skak undervisning, der vil være skak foredrag, der vil være folk, du kan spørge om hjælp, og vigtigst af alt, så vil der være en masse ligesindede mennesker, det vil sige begyndere, det vil sige mennesker, som ikke har tænkt sig at knuse dig og gøre grin med dig, men som derimod har tænkt sig at sætte sig ned, drikke en øl, spise en kage og tage et hyggeligt spil skak med dig. Selvfølgelig er de hårde hajer også velkomne, men I bliver bedt om at sætte jer over i hjørnet, hvor alle skakurene er, så I kan sidde og være benhårde derovre. Så det er på lørdag, det er Absalon på Vesterbro i København. Vi ses.